Hey, John Malgren, Next Level Life Academy. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det metaforer, anekdoter, ja, gode historier. Jeg sidder her i bilen og kommer lige til at tænke på en, som jeg hørte for mange år siden, som jeg har lyst til at give videre. Det handler om en ældre fyr fra et sted i USA, som havde arvet en guldmine, som han havde fået fra sin far, som havde fået den fra sin far, og brugt de sidste mange år på at hakke og bore og alt muligt, uden de synderligt store resultater. Efter at have brugt en masse tid, masse energi i denne guldmine gennem mange år, indser han, at det er håbløst, og hvis han skal have noget ud af denne her arv fra sin far, så skal han måske i virkeligheden sælge den her guldmine. Han finder en køber, en nytilkommende i byen, som er sådan lidt en entreprenør, byggemand, Bob, og han vil gerne købe den og få den for en slik. Ham her byggemand Bob har folk ansat i sin forretning, og de har nogle værktøjer, som er elektriske, altså kan gøre det manuelle arbejde lidt nemmere og lidt hurtigere. De begynder så at gå ned i guldminen for at se, om der ikke skulle være noget at hente alligevel. Og der går ikke lang tid, så er de nået et godt stykke videre ind i minen, fordi de har de her elektriske apparater, og lige pludselig så ramler de ind i en kæmpe guldåre. En guldåre, som nærmest er utømmelig, og som bibringer en frygtelig masse penge. Se, hvad er moralen i denne historie? I forhold til mål, i forhold til at vi en gang imellem sætter os nogle mål, som vi godt kunne tænke os at nå rent privat, så har vi en tendens til mange gange at give op lige før målet. Ligesom guldgraveren her, havde han fortsat bare en lille smule mere, længere, havde han investeret i de rigtige værktøjer, så var det ham, der havde høstet fortjenesten af alt det guld, der lå i minen. Så prøv lige at tænke over, om du en gang imellem giver op lige før målstregen. Om du måske i virkeligheden en gang imellem træffer nogle forkerte beslutninger. Så tak herfra, og have en god dag.